Hej alle sammen. Jeg har lige fået lidt mere krudt i julegave, som jeg lige vil vise jer. Nu lad os bare gå i gang. Jeg fik sådan midnat til mig. 8 dele. Men jeg var inde på deres hjemmeside, der står der 10, men det ved jeg ikke rigtigt. Der er sådan nogle glitcher med 95 gram krudt. Så er der 3 raketter, en atmosfære, en 2 stjerneraketter. Ja, og så er der et Fata Morgana bomberør. Det er meget dejligt, når det andet. Jeg havde jo det andet også til, der var lampen faldet af. Og så ildstråle. Jeg ved ikke, om man kan se det. Okay, men der er 39 gram krudt. Og så er der sådan en ildsejl. En fontæne med 2 i. Og der er 31 gram krudt i. Jeg kan ikke se det. Nej. Lige meget. Så er Thundershot 30 mm. Undskyld. Og hvis I kan høre min mor og far det. De var lige ved at ryge. Så er den her Sydpolen, som jeg tror, der hører med i min hyldesæt til mig. Men det ved jeg ikke. Og der er 55 gram krudt i. Nej, jeg kan ikke se det. Men jeg vil ikke fokusere på det. Og så er der et torpedo. 300 skud, og det er bare heksehælskud. Det glæder jeg mig til at prøve. Det ser rigtig godt ud. Og der er 195 gram krudt i. Og det kan jeg heller ikke se. Den vil ikke fokusere på det. Og så en meteor med 25 skud. Og der er 200 gram krudt. Og så fik jeg lidt af min morbror fra Nyborg. Og har været ude teste 2 af raketterne. Og der er sådan en fontæne. Så fint nok den. Og der er 66 gram krudt i. Ja. Så er der sådan andet et. Ja, nej, det er det samme. Og så er der 16 skud Ravel batteri. Og så er der et prøv lige at se her. Jeg skal lige se om det er batterier. Det er en time. Det er jo, det er batteri med 7 skud. Og der er 40 gram krudt i. Og det hedder netteren. Ja. Og så er der en stor kærligfontæne med 250 gram krudt i. Og så er der 2. Jeg ved ikke helt, om det er bare normale batterier eller romerlysbatterier. Men det finder jeg ud af. Men der er i hvert fald 24 skud der. Og så er der sådan 4 romerlys. Det er lidt lige bedste med 20 skud. Lige der. Så bare lige 2 sekunder. Og så er der den her silverraket.
Og sådan en her. Vivaldi. Og jeg har været og teste dem. Vivaldi. Den er meget bedre end den store. Så den her. Det er altså til mange gange faktisk. Den tror jeg godt kan befales. Men det var lige hvad jeg havde for i dag. Jeg havde lidt mere. Jeg tror jeg skal have på 250 kroner mere. Kan I ikke stå på? Vi ses.